en medium. Show it off, show it off. Er det lige? Line Brink Køler. Velkommen til vloggen. I dag spiller Herred mod Middelfart. Spændende kamp. Spændende kamp. Årets første rigtige hjemmebane. Ægte. Det betyder årets første ægte stress. Ja. For mit vedkommende. Men det er den gode stress. Kender I det? Ja. Eller når man sådan der. Det er excitement. Stress. Er du klar til hjemmebanekamp, Britt? Ja, ja. Det bliver mega godt. Er knæene klar? Ja, ja. Knæene er klar. Du har dem alle sammen. Skuldrene er klar. Alt er klar. Det bliver banger. Og med hjernerne, det tager Jenny sig jo ikke? Ja, ja. Så går jeg ind og spørger hende, hvordan hjernen har det. Gør det. Nå, Jenny. Klar til første officielle hjemmebanekamp i ligaen? Er hovederne klar? Det tror jeg. De fleste. Ja, Lisa. Det får vi at se. Men så skal du ikke give mig skylden, hvis de ikke er. Hvad synes du er specielt ved vores hjemmebane? Jeg synes, at klubben er mega god til. Der altid er nogen, der bakker op. Der er altid nogen. Man kan altid regne med, at på hjemmebane, så der er altid nogen, uanset hvem der har spillet, og hvem der ellers er i halvdelen. Så der er altid nogen af vores egne. Man kan altid genkende en masse ansigter. Og så er der altid vildt god stemning, så hvis vi får lukket nogle fodboldfans ind, så bliver de altid hængende. Fordi stemningen er så god. Det synes jeg er mega fedt. Det er sådan et sted, folk har lyst til at være, selvom de ikke aner, hvad der foregår måske også. Hvad er det, I står for i dag? Vi står for Bølgen. For Bølgen? Ja, det er et nyt koncept. Jeg lægger op til, at folk kan spise og hyggeagtigt, og vi har nogle snacks. Ja. Hvad er der i poserne? I poserne der står en t-shirt og en sæsonkort og klapperne. Ja? Ja. Ej, godt. Mega fedt. Dårlig lyd. Min evige kamp om god lyd i den her hal. Men jeg har hørt, der kommer ultrafans i dag. Ja. Leo Friends. Nå, han har bare taget 10 af dem med eller sådan noget. Genialt. Ja, perfekt. Han har lavet god stemning i hvert fald. Det glæder mig til at se. Ja. De skal jo ligesom lige blive medlem af Bølgen. Ja. Så de kan få lov at sidde på de fede ting med mikrofonerne og pompongerne og sådan noget. Akira, hvad for et hold er I fra? Vi er jo 5B. Og hvad skal I i dag? Vi skal være boldlægger. Så har vi et medlem af Bølge. Ja. Hvad du? Ja, meget. Hvem er det, du skal se spille? Primært. Mest William. I er medlemmer af Bølgen, er I ikke det? Jo, det er det. Hvem er det, I primært skal se? Jeg er mor til Felix. Ej, hvor hyggeligt. Og jeg er veninde til Camilla. Nej, glæder jeg. Det bliver jo sæsonens første rigtig hjemmebanekamp. Ja, mega meget. Du skal se i dag. Hvem hæpper du på? Sigge og Amager selvfølgelig. Ja, of course. Og har jeg lyst til at være en del af fucking Bølgen? Ja. Har du nogen, der kommer og ser kampen i dag? Det har jeg i hvert fald. Jeg er så heldig, at både min far og min bror kommer. Og så har jeg nogle venner, som også har taget nogle kollegaer med, ved jeg, de snakker om. De glæder sig meget. De har også været her meget sidste år. Jeg glæder os til at se at spille hjemmebane kamp igen. Hej. Hvem er I kommet for at se i dag? Kom og se Amager. Og Leo. Har I været før til kamp? Masser af gange. Masser af gange. Så I er Supreme fans? Ja. Det er godt. Vi kan bare kan blokere det kort, fordi jeg kører for mange øl. Ja. I Amager, volleyballklub. Vi støtter klubben. Ja, det er mega godt. Hvem er I kommet for at se i dag? Amager og Felix. Og Felix, ja. Har I været ude at se en volleykamp før? Ja, jeg har været her 5 gange. Okay, så I er rutinerede fans her? Ja, die hard fans. Die hard fans. Hvad er specielt ved Amagers hjemmebane i forhold til andre? Vi har en masse engagerede, der gør enormt meget ud af at lave en rigtig fed hjemmebane. Så stemningen er også helt kanon. Så derfor så skal I komme og støtte op om holdet. Det bedste ved at spille på hjemmebane, det må være fansene. I år specifikt bliver Bølgen introduceret, så vi kan få en endnu bedre stemning på hjemmebane. Jeg synes, vores hjemmebane er meget speciel, fordi jeg føler, at vi er meget tæt på fansene, og det er en god atmosfære og god stemning. Der er altid mange mennesker, og når der er rigtig mange, kan man da sådan mærke det i boldene. Jeg synes bare, det er mega fedt. Har du nogle kampritualer? På holdet spiser vi pickles inden kamp, fordi så gør det, at man ikke kramper. Og ellers selvfølgelig hvid monster. Det er det eneste, du behøver ikke med det. Har du et kampritual? Under opvarmning, så løber vi rundt, og så skal vi ligge os ned for at lave udstræk, og der laver jeg altid lige Magic Mike, for lige at mærke kroppen an. Da jeg startede klubben med at spille liga for efterhånden 8 år siden, der spillede vi ind i halv 2, og der var
4 mennesker, der kommer til kamp. Der var minus 11 grader den. Så vi har virkelig rykket det rigtig meget. Og det er takket være, at der er folk, der er frivillige til at gide at sætte baner op, sætte bander op, søge sponsorater, alle de her ting. Så kæmpe stor tusind tak.